Og det bliver til? Skub. Ej, ikke mere skub. Så er det en dejlig lys grøn farve her. Den er mørkegrøn. Ja, ja. Lys er det. Men hvis man ikke kan lide den, jo, så... Så kan vi jo prøve at se, om vi kan skifte lidt. Jo. Det er, når man så læser videre, så bliver man endnu bedre. Og så er der måske nogen, der kan kende den næste farve her. Sådan om morgenen måske. Morgenurin. Morgenurin. Ja, eller æbledus, så bliver man det, man drikker. Og så når vi er færdige med det, så kan vi finde ud af, at vi ikke kan bruge det til noget. Så må vi hellere starte forfra. Så Og så er vi klar. Jamen, fantastisk. Jeg har også taget noget avanceret kemi med. Nu ser det har du også. Ja, ja. Jeg har hernede. Vil du ikke flytte den her lidt, så du bare en lille smule. Så er du en guttermand. Godt. Se, jeg har en kolbe med vand her først. Så har jeg også en kolbe med vand. Dobbelt op. Og så skal jeg bare se her, så har jeg også en kolbe med vand. Hold da. Og det sidste. Nu kan en kolbe med vand. Så kører det. Ja. Nu skal jeg bare. Det bliver lidt. Det kan godt blive lidt klamt nu her. Hvis man ikke kan holde ud at se på det, så må man lige dække øjnene til. Det bliver ret ulækkert, og jeg kan ikke selv godt lide det. Jeg synes, det lugter lidt. Det smager ikke særlig godt. Jamen, det er det, så snart begynder, så går jeg også væk her. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi har, det er rødkål. Det er sgu ikke så lækkert. Hvem ved det? Rødkål, det kan mange sjove ting. Så nu hælder jeg det her ned i vandet. Så bliver det sådan, så bliver det til blåkål. Så hælder vi det her ned i. Så er det simpelthen lilla kål. Hey, så fik vi rødkål. Hey. Hey, så var der også grønkål. Ja, fantastisk. Frem med silden og snapsen. Kom. Er der nogen, der er gode til billedkunst? Godt. Hvad sker der, hvis man blander rød og grøn? Ja. Orange. Nogen, der siger bagfra. Orange. Det ved jeg sgu ikke, om det gør. Lad os lige prøve at se. Grøn. Det bliver grønt. Godt. Så hvad hvis man blander grøn og rød? Så bliver det blåt. Blåt. Så bliver det grønt. Budet er blåt, og det bliver... Så bliver det rødt. Lysrødt. Det kan være, det er kolberne, der bestemmer farven her. Det kunne også være. Ja, prøv at blive rundt. Jamen, jeg prøver lige at se. Hvis man nu hælder det her ned. Lilla rød giver. Ja, det giver rød. Det giver også rød. Og rød og lilla giver. Ja, det giver så rød. Det giver rød. Grøn og blå. Grøn og blå giver... Ja. Er du sikker på, at du har lavet det rigtigt? Nej. Nå. 1, 2, 3, 4. Det er jo rødkål. Det er rødkål, ja.